days, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres slæb, og de har jo ikke noget på nikkert, yeah. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil bierne have min auto, yeah. For det er så nede med min stilo, yeah. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kilo riger, så det er godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at smile. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tekst, så må daddy hellere lade dem nogle tekst. Jeg giver så meget, ja, jeg giver så meget af mig selv for tiden, yeah. Og hatten den er flået af for længe siden. Jeg synes at det er right. Hele landet er så nede med mig, men nogle gange tænker jeg, til os, vi vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med at bo igen nu. Kom tilbage igen, kom tilbage igen. Vi siger til os, de har brug for en anden dag. Vi siger til os, vi vil have lidt bounce tilbage. Og jeg kigger på dem og sagde, okay, det er noget problem, der markerer endnu en. De siger, det klæder sig blære, så de fleste til landet kan rappe vores vers. Klokken er 10 minutter over 1, og Louise og jeg har lige spillet en omgang tennis, og nu skal vi videre til næste. Så, single game. What the fuck? Nå, men så får I lov til at se 2 gange. Klokken er 25 minutter over 1 om natten, og Louise og jeg, vi skal til at spille vores kamp nummer 4 i tennis. Og fra starten af, så får jeg regn på power, fordi jeg er sej. Vi fik ham til at tage med sin Jeg sagde buh. Jeg siger buh. Det glemte Det var for de lyse nætter, hvor mørket forsvinder, hvor musikken fylder hele rummet. Vi fylder gulvet. Nu forretningen sover, magien tager over, og folket er tryllet på bundet. For livet er kompliceret som et puslespil, men jeg prøver på at samle brikkerne i en vibe.